Vi er jo så nået til punktet i den arkæologiske udgravning, hvor kassen er blålagt. Den ekstra pose, skjoldet, er taget fra, og vi har nu blotlagt porterne hernede. Og jeg forsøger så fint jeg kan. Der vil altid være lidt jord og så videre. Der er kommet ned i, men der står de. 25 porter og 4 røgstavn, eller 5 røgstavn. Og det er jo fint. Man kan se, at jorden er helt tør hernede. Og faldet ned i. Og der ligger lidt rust ovenpå her. Det er ikke noget. Jeg tror det ikke. Jeg tror det er fint. Skal vi hive en op? Jeg hiver en op. Svamp på etiketten. Lidt rust. Det er aftegninger. fint. Og kapslen er oxideret en lille smule, men jeg tror ikke det betyder noget. Men det er derfor vi går over til de nye flamingokasser for at forbedre hele systemet.